coaching.pe. Hvem vil ikke gerne leve det gode liv og være lykkelig? Hvis vi skal tro forskning på det her område, så er det noget, vi kan lære og træne os op til. Samfundsforskere og psykologer i hele verden arbejder nemlig i højere og højere grad på at sætte det gode liv på formel. En af grenene inden for den type forskning hedder positiv psykologi, og hvis man som coach har viden om og indsigt i positiv psykologi, så er man også bedre i stand til at kunne levere bedre og mere effektiv coaching, hen imod at komme til at leve det såkaldte gode, produktive liv. Det mener min gæst Kant Psyk Ebbe Lavend, der samtidig er formand for SEBC, Selskab for Evidensbaseret Coaching under Dansk Psykologforening. I dagens coaching-session handler det om en kvindelig maler, der føler sig usynlig og gerne vil have et spark til, hvordan hun kan komme ud med sine malerier. Velkommen til Coaching på P1. Mit navn er Bjarke Stender. I psykologien kan man hente mange forklaringer på, hvorfor folk kan have det svært eller være deprimerede. Til gengæld er det meget sparsomt med viden om, hvad der skaber lykkelige mennesker med gode, produktive liv. Men det er så småt ved at ændre sig. Lykkeforskning er på vej frem, ikke bare inden for psykologi, men også inden for en række andre fagområder. Ebbe Lavend er Kant Psyk og driver konsulentvirksomheden Reframe, hvor han kombinerer psykologfaglig viden og forretningsforståelse. Samtidig er han formand for Selskab for Evidensbaseret Coaching under Dansk Psykologforening, hvor han blandt andet beskæftiger sig med positiv psykologi og med, hvordan den viden, der findes inden for positiv psykologi, kan spille effektfuldt sammen med coaching. Og velkommen til dig, Ebbe Lavend. Jo, tak. Hvad forstår du ved evidensbaseret coaching? Evidensbaseret coaching er en form for coaching, hvor man integrerer den viden, der findes, den forskningsbaserede viden, der findes om coaching, og så prøver man at tilpasse den til sin egen ekspertise som coach, og som en tredje ting, så prøver man også at tilpasse det til de fokuspersoner, man arbejder med. Så når man inddrager den bedst tilgængelige forskningsbaserede viden og tilpasser den til sig selv og til fokuspersonerne, så kalder man det evidensbaseret coaching. Og hvad skal vi bruge den til, evidensbaseret coaching? Ja, så evidensbaseret coaching adskiller sig fra det, man nogle gange kalder cowboy coaching. Altså coaching, som bare er baseret på poppsykologiske teorier. Altså man kan komme langt med cowboy coaching, men hvis man gerne vil vide sig sikker på, at det, man laver, det faktisk virker, så er det meget rart at underbygge det med den nyeste forskning på området. Et af de områder, som du ser, har en stor betydning for evidensbaseret coaching, det er jo positiv psykologi, som jeg nævnte her i indledningen. Hvad er positiv psykologi overordnet set? Positiv psykologi er den del af psykologien, som beskæftiger sig med trivsel og optimale præstationer. Altså faktisk det samme, som man beskæftiger sig med i coaching. Positiv psykologi er en nyere del af psykologien, som er cirka 10 år gammel. Fordi fra 2. verdenskrig og frem til omkring 98, der brugte man 95% af forskningsbudgetterne i USA på behandling og psykisk sygdom, så man har faktisk ikke vidst særlig meget om trivsel og optimale præstationer. Men det er jo netop den del af psykologien, som er interessant for coaching. Så de sidste 10 år, der er der kommet mere og mere forskning ind på det område, og det kalder man positiv psykologi. Men er det det samme som positiv tænkning, som man jo har snakket om i meget lang tid? Nej, det er ikke det samme. Altså positiv psykologi er forskningsbaseret. Positiv tænkning, det er sådan lidt mere, at man håber, det går godt, og så regner man med det, hvis man bare tænker positivt. Og det er altså noget helt, helt andet. Så det her, det er forskningsbaseret. Hvad synes du, det giver det? Det gør, at man kan vide sig sikker på, at det, man arbejder med, de metoder, man arbejder med, de rent faktisk har en dokumenteret effekt. Der findes en del selvhjælpsbøger om personlig udvikling, som er, hvad kan man sige, meget velmenende, men som også måske fører folk lidt på afveje. Og der er det altså meget rart, at man kan rydde op i den jungle af hvad kan man sige, delvis rigtige udsagn, og så delvis hvad kan man sige, misforståede ting gennem positiv psykologi, gennem den forskning, der ligger. Men forskning er jo også noget, der udvikler sig hele tiden. Altså kan man sige, at hvordan kan man vide sig sikker på, at den her opskrift, vi så har nu, at den ikke om 10 år vil blive forskningsbaseret modbevist? Jamen det kan også godt være, at den bliver. Altså at positiv psykologi udvikler sig hele tiden. Og det vil så sige, at den måde, man coacher på i dag inden for positiv psykologisk coaching, er ikke nødvendigvis den samme, som man vil bruge om 5 år. Men man kan være forholdsvis sikker på, at den sandsynligvis er bedre, end det man ellers ville have gjort, hvis man bare lavede rent poppsykologisk corporate coaching. Og den her positive psykologi, den er så målrettet mod, at vi skal have nemmere ved at nå frem til det gode, produktive liv, som du kalder det. Kan man overhovedet lave en definition af, hvad det gode liv er? Altså er det ikke noget, der er meget individuelt? Man kan godt altså forsøge at lave en definition, og det er, hvad hedder det, til en vis grad individuelt, men det er også, altså det der gør dig lykkelig, er ikke nødvendigvis det, der gør mig lykkelig, og det, der gør dig produktiv, er ikke nødvendigvis det samme, som gør mig produktiv. Men
det, vi er jo så heller ikke så forskellige fra hinanden. For eksempel er det, jeg kan godt lide at dyrke min hobby. Jeg kan godt lide at ro kajak nede i havnen her i København. Men, og det regner jeg ikke med, at du gør, men du kan måske også godt lide at dyrke din hobby. Så det, at vi har nogle hobbies, som vi går op i, det har vi til fælles. Og det er faktisk en del af det gode liv, at man har noget, som giver en positiv oplevelse, at man har noget, man engagerer sig i, at man har noget, der giver mening for en. Så det er en del af det gode liv, og det er fælles for os alle sammen. Men hvad der så lige præcis er indholdet, vil så være forskelligt. Så hvis man ikke har en hobby, så har man ikke et godt liv? Jo, man kan have et arbejde, man går op i. Der er faktisk rigtig, rigtig mange mennesker, som oplever, at de oftere glemmer tid og sted, når de er på arbejde, end når de er derhjemme. Siden hvornår er man begyndt at fokusere på positiv psykologi? Det er cirka siden 98, der blev valgt en ny formand som formand for den amerikanske psykologforening, som valgte at fokusere på den her del af psykologien. Han havde selv forsket i depression i 30 år. Men havde fundet ud af, at der faktisk var nogle mennesker, som var ukuelige optimister. Nogle, man simpelthen ikke kunne indlære at blive hjælpeløse. Han er kendt for et begreb, der hedder indlært hjælpeløshed, hvor man kan lære små hundevalpe og i hele taget også mennesker at lære at give op. Men der er simpelthen nogle mennesker, der er ukuelige optimister, og det vækkede hans interesse. Så han begyndte at tænke, om man kan forebygge noget. Så han tog nogle 10-årige drenge og prøvede at se, om man kunne lære dem at tænke optimistisk. Og det viste sig, at han faktisk kunne forebygge depression i teenageårene. Så de simpelthen blev, altså sandsynligheden for, at de blev depressive som teenager, blev mindre. Så positiv psykologi åbner op for sådan et forebyggelsesperspektiv i forhold til blandt andet stress osv., som er rigtig interessant nu for tiden at arbejde med. Men kræver det så også, at man går så tidligt ind, som han gør her? Altså er det noget, man kan man tillære sig den her hjælpeløshed, som du siger, i en grad, så man ikke kan aflæres den igen? Nej, men man kan sige, jo længere tid man går rundt med den, jo bedre kan den sidde fast. Men man kan altid prøve at lære det, man kalder optimistisk forklaringsstil. Så det er aldrig for sent, men det er ikke noget, det er ikke bare sådan en positiv tænkning, at problemerne forsvinder, bare man tænker positivt. Det er altså noget, man skal træne, men man kan også se, at det godt kan betale sig at træne optimistisk forklaringsstil, fordi optimister, de simpelthen klarer sig bedre på arbejde, og de simpelthen de lever sundere, og de lever faktisk også længere. Folk, der er optimister, lever i gennemsnit 6-8 år længere, så det er altså værd at tage med. Ifølge den tidligere formand for den amerikanske psykologforening, Martin Seligman, som jeg tror, han hedder, har positiv psykologi tre grundpiller, nemlig studiet af positive emotioner, studiet af styrker og dyder, og studiet af institutioner med stærk sammenhold, som for eksempel familien. Vil du lige prøve at forklare, hvad de her forskellige dele af forskningsfeltet går ud på? Ja, altså det er simpelthen en måde at dele forskning ind i tre klumper. Den første, som handler om positive emotioner, der ved vi i dag, at positive emotioner, de faktisk udvider vores opmærksomhed, gør os i stand til at se flere muligheder, tænke mere kreativt. Så det er godt betalt at arbejde med, for eksempel på arbejdspladser med medarbejderes, at medarbejdere trives, fordi de bliver simpelthen mere kreative af den vej. Man kan også se, at folk, der trives, folk, der betragter sig selv som lykkelige, eller nogen, der har arbejdsglæde, at de simpelthen er mere produktive, og de får også bedre evaluering af deres ledere, og de er mere hjælpsomme over for deres kollegaer, og de er simpelthen nemmere at fastholde for virksomheder. Så der er mange virkelig positive ting forbundet ved med positive emotioner. Så var der den anden del af de her tre klumper, som forskningen er delt ind i. Det er den, der handler om styrker og dyder. Man ved i dag, at hvis man identificerer folks styrker, det kan man gøre via en test, der ligger på nettet, som er ganske gratis at bruge, bliver kaldt VIA, V-I-A. Hvis man identificerer folks styrker og beder dem om at bruge dem på en ny måde hver dag i en uges tid, så kan man simpelthen se, at trivselen den øges. At folk kan godt lide at gøre noget, de i forvejen er gode til. Og man kan også bruge det i forbindelse med kompetenceudvikling. Tit så har man jo en tradition for, at når folk skal på kursus, så kommer de tit på kursus i noget, de er dårlige til, fordi de skal blive bedre til det, som de skal kunne i jobbet. Men man kunne også lave kompetenceudvikling på en anden måde, netop ved at prøve at sende folk på kursus i det, de i forvejen er gode til. Og så kan man så finde nogle andre, der kan kompensere for det, de er svage til. For eksempel, hvis man har en medarbejder, som er ordblind, så kan man enten sende vedkommende på sådan en læsekursus, og det er måske lidt op ad bakke, for det er måske ikke særlig sjovt for vedkommende. Eller man kan finde en anden til, måske en sekretær til at skrive nogle af e-mailsene, og så putte vedkommende på et kursus, hvor vedkommende i forvejen er dygtig til det, men hvor han så kan blive suveræn til det, han nu skal lære. Så det er en anden måde at gribe det an på. Så der er altså et fokus på styrker inden for positiv psykologi. Og hvis man bruger sine styrker, så er det, at man kan komme i en situation, hvor man simpelthen glemmer tid og sted. Den kalder man flow, som også er et centralt begreb inden for positiv psykologi. Og så var der den tredje klump, som du nævnte, som handler om de der stærke fællesskaber. At det handler egentlig om, at hvis man kan skabe rammerne for, at folk trives,
og at folk kan engagere sig i deres arbejde og opleve flow, at så har det rigtig, rigtig god effekt på hvad hedder det, altså deres produktivitet og deres trivsel. Så det er den tredje del af positiv psykologi. Vil du sige, at positiv psykologi repræsenterer et bestemt menneskesyn? Nej, egentlig ikke. Jeg vil snart sige, at det repræsenterer et bestemt fokus inden for forskning. At man kan sige, at psykologi kan jo handle om mange ting, men det, man hidtil har fokuseret på, har simpelthen været, altså mistrivsel, har været den del af psykologien, som handler om psykisk sygdom og behandling. Og man har næsten ikke fokuseret på forebyggelse og hvad hedder det, altså optimale præstationer og trivsel. Så man har simpelthen vendt fokus væk fra noget og så over mod noget andet. Og så har man brugt nogle helt traditionelle forskningsmetoder inden for det område. Så der ligger ikke en bestemt teoretisk måde at se på tingene på. Altså man kan faktisk bruge forskellige psykologiske teorier inden for positiv psykologi. Men samtidig så er det vel et syn i det her, at det, med det positive kommer man længst. Altså der er ikke meget energi at hente i at gå rundt og være ked af det. Ja, nej. Der er nogen, der betragter positiv psykologi som de vise sten, altså som det eneste saliggørende, og det gør jeg faktisk ikke, fordi der er også en del forskning, der viser, at for eksempel negative følelser kan også have nogle gode funktioner i den forstand, at folk, der er i lettere deprimeret humør, for eksempel hvis det er en regnværsdag, og man går ind i en kiosk, og inde i kiosken, der spiller de sørgelige musik, i modsætning til, hvis det er en solskinsdag, og de inde i kiosken spiller munter musik, og der så ligger nogle ting op på disken inde i kiosken, så er folk simpelthen bedre i stand til at huske det, hvis de er lettere og dårlig humør. Fordi man, når man er i lettere og dårlig humør, er mere opmærksom på sin omgivelse. Og det er også sådan, at hvis man har negative følelser, så er man også bedre til at argumentere, og man er mindre tilbøjelig til at blive vildledt af, altså af vildledende informationer. Så negative følelser har faktisk også nogle, det man kalder adaptive funktioner. Så det er ikke sådan, at det hele bare skal være positivt. Det er simpelthen en misforståelse. Så vi har lov, også ifølge det her forskningsfelt, lov til at være ked af det og deprimeret og sure og alt det der, uden at det nødvendigvis ødelægger vores liv? Ja, altså man skal helst have et fuldt liv, ikke kun den ene halvdel. Og nu er det her program jo et program, der handler om coaching. Positiv psykologi, hvordan spiller det sammen med coaching? Positiv psykologi, kan man sige, underbygger det, der foregår i coaching. I coaching arbejder man jo også med trivsel, og man arbejder også med at hjælpe folk til at præstere bedre. Og det er lige netop det, som hvad hedder det, positiv psykologi er forsker i. Så det er jo oplagt at hvad hedder det, bygge videre på den coaching, som i forvejen er, eller underbygge den, kan man sige, med positiv psykologi. Og faktisk har jeg selv været i gang med at søge finansiering, og er i gang med at søge finansiering til et erhvervs-PhD-projekt, som netop kombinerer positiv psykologi og coaching. Og så er der et andet emne inden for psykologi, som også handler om coaching. Man kalder det coaching psychology eller coaching psykologi. Og det er simpelthen psykologer, som siger, at i og med, at mange former for coaching er baseret på psykologiske teorier og baseret på psykologiske metoder, jamen så har psykologer noget særligt at bidrage med inden for det her område. For eksempel hvis man arbejder med stresscoaching, jamen så er der faktisk psykologisk viden om stress, som kunne være gavnlig at have. Og hvorfor er det vigtigt at have en psykologisk viden som coach? Det er det heller ikke altid. Det kommer lidt an på, hvad samtaleemnet er. Hvis jeg nu skal tabe mig, jamen så vil jeg hellere gå til en kostvejleder, en diætist og blive coachet. Hvis jeg nu skulle lave en strategiplan for en virksomhed, jamen så vil jeg måske hellere gå til en, der har læst på Handelshøjskolen. Men hvis jeg nu gerne vil arbejde med angst, f.eks. præstationsangst, eller hvis jeg vil arbejde med min balance med arbejdsliv og privatliv, jamen så vil jeg hellere gå til en coach, som rent faktisk har forstand på det. Og det vil sige, at man kan skelne mellem ekspertcoaching, hvor den man går hos, den coach man går hos, har en ekspertviden på området, og så processcoaching, hvor vedkommende egentlig bare vejleder eller guider processen. Og processcoaching, det kan man komme rigtig, rigtig langt med, men hvis problemerne stikker lidt dybere, så er det altså meget rart at sidde over for en ekspert. Fordi der er en del forskning i ekspertise, som viser, at eksperter er simpelthen hurtigere til at genkende mønstre. Så man kunne have en formodning om, at går man til en coach, som har et ekspertområde inden for det samtaleemne, man nu taler om, at så vil den her coach være hurtigere i stand til at skabe resultater sammen med en. Men hvis man sidder over for en ekspert, kan det også, ikke også så være et problem, at vedkommende føler, at han sidder med den endelige løsning, at lidt af indføling måske forsvinder? Ja, det må være forskelligt fra person til person. Det vil jeg ikke sige, at nødvendigvis generelt er et problem, men hvis man ikke er i stand til at bringe sin viden i spil på en ordentlig måde, jo, så kan det være et problem. Fordi inden for hvad hedder det, især psykoterapi, der er der lavet en del forskning. Der er ikke så meget forskning endnu inden for coaching i, hvad der virker, hvad der ikke virker. Men inden for psykoterapi, der ved man, at den allervigtigste faktor i forhold til at kunne forklare,
effekten af psykoterapi. Det har faktisk ikke noget med terapeuten at gøre. Det har faktisk noget at gøre med klienten. At klientens egen motivation og parathed og den støtte, vedkommende kan finde i sit eget liv. Og dernæst er det vigtigt, at de to kan samarbejde. Og det samme gør sig sandsynligvis gældende inden for coaching, hvor det bliver ret vigtigt, at coachen kan bringe sin viden i spil, sin egen ekspertise i spil på en ordentlig måde. Og hvis man ikke kan det, jamen så fungerer det ikke. Og positiv psykologi, hvordan kan det så bruges i for eksempel arbejdsmæssige henseende? Ja, positiv psykologi kan for eksempel bruges til at skabe trivsel, men man har nogle meget effektive metoder til at skabe trivsel på forholdsvis kort tid, og det kan måles og vejes. Positiv psykologi kan også bruges til at forebygge stress, fordi det har man også forskningsbaseret viden om. Og man kan bruge det, hvis man gerne vil identificere folks styrker, hvis man har nogle medarbejdere, man gerne vil finde ud af, hvad de er særlig gode til, som vi måske kunne drage ekstra nytte af her i firmaet, så findes der faktisk måder til både at identificere styrkerne og komme videre derfra. Der er noget, der hedder strengths coaching, altså styrkebaseret coaching eller styrke coaching, som er en integreret del af positiv psykologi. Er der nogle områder, hvor positiv psykologi ikke kan bruges? Ja, altså man kan sige, at hvis man bruger positiv psykologi som de vise sten, og man kun fokuserer på det positive, altså så den måde at arbejde på vil ikke kunne bruges. For eksempel nogle gange så er det ret vigtigt, at man netop finder fejl. Altså man hvis man nu sender insulin til Japan og de ikke vil købe insulin, hvis pakken har fået en bule, så gælder det altså om at nedbringe antallet af buler, så dur det ikke bare at kigge på alle de pakker, som ikke har nogen buler. Så nogle gange så bliver man altså nødt til at lede efter fejl og analysere, hvorfor fejlen er opstået. Men i langt de fleste tilfælde kan man godt bruge en anden tilgang også. Så man kan sige, at positiv psykologi bidrager med nogle nye redskaber, med ny forskning osv., som stort set alle kan bruge. Ikke kun i coaching, det kan faktisk også bruges i det, man kalder positive therapy. Altså positiv terapi, hvor man laver en lidt anden vinkel på terapi, end det man normalt gør. Og hvordan vil den anden vinkel være i positiv terapi? Jamen, det er især fokus, man drejer hen mod noget, det der virker, de positive undtagelser osv., frem for at sidde og hvad kan man sige, kun at tale om problemer og analysere årsagen til problemer. Så en vis forstand, så minder positiv psykologi, positiv psykologisk coaching og positiv terapi, minder faktisk om nogle eksisterende metoder inden for psykologi, f.eks. løsningsfokuseret korttidsterapi og systemisk tænkning. Så i den forstand kan man sige, at der er noget gammel vin på nye flasker. Altså, vi har hørt nogle af de her ting før, vi har set nogle af de her metoder før, men det nye ved positiv psykologi, det er simpelthen, at man lige pludselig kan begynde at underbygge det med forskning. Hvor udbredt er det her herhjemme, altså at positiv psykologi bliver brugt både i coaching og hos terapeuter? At det bliver mere og mere udbredt. Det er ikke lige så udbredt herhjemme, som det for eksempel er i USA. I USA der er det sådan, at positiv psykologi er det mest populære fag på Harvard Universitet. Det er faktisk mere populært end det fag, der hedder introduktion til økonomi. Det er faktisk også sådan, at man i USA kan læse positiv psykologi på 200 universiteter. Og så stort et udbud altså heller ikke herhjemme. Men til efteråret, der kommer der faktisk en positiv psykologisk coachinguddannelse gennem Dansk Psykologforenings selskab for evidensbaseret coaching. Så der er noget i gære herhjemme, og interessen for positiv psykologi, den vokser og vokser. Hvad begrunder du med, at USA er så meget længere fremme, hvis man kan sige det sådan, altså med det her positiv psykologi, end vi er herhjemme i Danmark? Jamen, det er de tit med en del tendenser. Der er også nogen, der betragter positiv psykologi som noget amerikansk. Og der er måske nogen, der har svært ved at sluge det. Man kan sige, at nogle gange så møder det, at positiv psykologi har måske navnet imod sig, fordi der er andre, der betragter det som noget poppet, og slet ikke er klar over, at der faktisk ligger hardcore forskning bag ved det, der bliver sagt og gjort inden for positiv psykologi. Så måske har danskere en sund skepsis, men som gør, at det tager måske lidt længere tid at tage ting til sig, men jeg kan da i hvert fald på det varmeste anbefale positiv psykologi, fordi at jeg netop interesserer mig for, at metoder skal være seriøse og velunderbygget, og er der noget, som hvad kan man sige, som netop er velunderbygget rent forskningsmæssigt, så er det positiv psykologi og evidensbaseret coaching. Men der sidder vel også en masse seriøse forskere og psykologer og coaches, som også har kigget på det her positiv psykologi og sagt, jamen det er ikke seriøst nok, fordi ellers havde de vel taget det ind, og så var det vel lige så udbredt i Danmark, som det er i USA. Ja, det ved jeg nu ikke. Så mange er der heller ikke, der forsker i coaching herhjemme. Det kan tælles på 2-3 hænder. Men forskere inden for psykologi er der vel?
Ja, men inden for psykologi er det desværre sådan, at der tit sker sådan en, at man graver grøfter, og at man har nogle religionskrige. Der findes forskellige skoledannelser inden for psykologi, som har haft meget travlt med at slå hinanden oven i hovedet ved at sige, at vi er bedre end de andre. Og det, der har vist sig i hvert fald inden for forskningsdelen i forhold til psykoterapi, det er, at langt de fleste metoder og teorier faktisk klarer sig nogenlunde lige godt. Det, der er langt vigtigere, det er, at den klient, der kommer ind ad døren, og så er det vigtigere, at den person, som udøver metoden, om hvilket vedkommende er dygtig til det og god til at skabe et samarbejde med klienten. Så hvis det samme gør sig gældende inden for coaching som inden for psykoterapi, så er det altså langt vigtigere, hvem der er klient og hvem der er håndværkeren, og langt mindre vigtigt, hvad håndværket, altså hvad metoden hedder, om den hedder positiv psykologi eller om den hedder noget andet. Så begrundelsen er simpelthen, at der har været interne kampe inden for psykologbranchen, at positiv psykologi ikke er kommet til Danmark? Ja, det kunne være en forklaring i hvert fald. Nu har en af sværvægterne inden for positiv psykologi, Carol Kaufman, som jo er fra Harvard, har lige været i Danmark, hvor hun underviste i 2 dage. Hvordan var det? Det var virkelig inspirerende, at Carol er en af de helt store kanoner inden for positiv psykologi og coaching. Så hvad hedder det, at få hende til Danmark og vise, hvordan hun selv arbejder med det. Ikke bare fortælle teori og metode, men rent faktisk at vise, hvordan hun gør, var virkelig, virkelig inspirerende. Det er sådan, at inden for coaching, der taler man om kogebogs coaching. Og kogebogs coaching, det er, når man følger en kogebog. Altså når der står, hvad man skal gøre. Først taler vi om målene, så taler vi om det, der forhindrer dig i at nå målene, så taler vi om, det kalder man kogebogs coaching. Men inden for evidensbaseret coaching, der taler man om, at man skal danse. Man skal kunne mærke, hvor den anden er, og så skulle man kunne improvisere i forhold til det, ligesom man improviserer i dans. Og se hende, Carol Kaufman, improvisere, det var virkelig, virkelig inspirerende. Kan du give et eksempel på, hvad hun gjorde? Jamen, hun havde et teoretisk princip, som hun kaldte en guiding principle, altså en tommelfingerregel, hun hele tiden fulgte. Og det var simpelthen at lægge mærke til energien i samtalen. Altså virkede som om energien var kørte op, eller virkede som om energien kørte ned. Og hvis energien ligesom dalede i samtalen, så spurgte hun simpelthen ind til det. Hvad skete der her? Så det var ret vigtigt for hende at have det som det ledende princip. Det var meget inspirerende at se. Så følger man ikke en bestemt model, så følger man simpelthen energien. Hvis du skulle give et eksempel på, hvordan at du ville bruge positiv psykologi i en coaching-session med for eksempel med en person, der gerne ville nå noget mere i sin karriere, hvad vil du så, hvordan vil du så bruge det? Altså, en oplagt måde at gøre det på, det er simpelthen at bede vedkommende besvare en test inden coaching-sessionen, en styrketest, hvor man definerer, altså hvilke styrker den her person især gør brug af til daglig. Og så simpelthen gå ind og kigge på, hvad er det så, du gerne vil i dit liv eller dit arbejdsliv, og hvordan kan du bruge de styrker, du i forvejen, hvordan kan du bruge det, du i forvejen er god til at komme i den retning, du gerne vil. Nu er der jo nok nogle skeptikere, som vil sige, som du også var inde på, at det her det er gammel vin på nye flasker, og vi har altså hørt det her om, at positiv tænkning, det både gør os ældre, og det er godt for os at være glade og sådan noget. Altså, hvad siger du til dem, der siger, jamen altså, er det her ikke bare en måde at sælge noget nyt på? Jamen, altså, man kan godt sige, at det er en ny indpakning. Altså, det er en ny indpakning, hvor noget af det, der er i indpakningen, faktisk er ældre dato. Men der er altså også nye dele i det. For det første er så forskningen ny, det at man overhovedet kan underbygge noget. Og det, at man kan skille noget vrøvl fra. Altså, der findes jo masser af vrøvl inden for psykologi og selvhjælp, som man kan komme af med, hvilket er meget rart, så man kan fokusere på de metoder, der virker. Men der findes også, hvad hedder det, altså forskning, som er overraskende. For eksempel det, at det at blive forældre og få børn ikke nødvendigvis er specielt lykkebringende. Det, at folk, der er optimister, lever 6-8 år længere. Det, at folk, der har meget håb, at de klarer sig rigtig, rigtig godt i forhold til mange andre personer. Så der er nogle meget interessante nye forskningsresultater, som kan bruges i arbejdsliv og i privatliv. Men der er vel også nogle skeptikere, som vil sige, at altså man kan altid finde forskningsresultater, der underbygger det, man gerne vil. Ja, det kan man så ikke altid. Men man kan altid argumentere for sin syge moster, men det er noget nemmere at argumentere for sin syge moster, hvis man kun henviser til teori. Det er noget sværere, hvis man også skal henvise til empirisk forskning. Mener du i princippet, at alt coaching skulle indeholde positiv psykologi? Ikke nødvendigvis. Altså, man kan sige, det kommer, for det første kommer det an på, hvad man coacher i forhold til, hvad samtaleemnet er.
derudover så positiv psykologi, det er den jo psykologiske variant, men der er også nogen, der taler om positive social science, så det ikke kun er inden for psykologi, at man skal anlægge den her vinkel, det er også inden for økonomi og samfundsfag i det hele taget, og andre tilgange. Så hvis man er psykolog, så er det jo oplagt at bruge positiv psykologi, eller hvis man er coach og arbejder med nogle psykologiske problemstillinger, så er det oplagt at inddrage, men hvis man arbejder i alle mulige andre sammenhænge, jamen så kan man også inddrage alt muligt andet. Så hvad tror du fremtidsscenariet er for positiv psykologis rolle i vores samfund, både inden for terapi og inden for coaching? Jeg tror simpelthen, at det i fremtiden vil blive, hvad kan man sige, diffundere ud i coaching, diffundere ud i terapi, sådan at det simpelthen bliver indoptaget, at folk måske bruger det uden egentlig at tænke over, at det blev kaldt positiv psykologi. Det er i hvert fald en af målene med positiv psykologi, det er at genskabe en balance inden for psykologi, og faktisk skabe en hel psykologi, hvor alle dem, der arbejder med psykologi, bruger det. Og så på det tidspunkt, så er det jo egentlig lige meget, om man kalder det positiv psykologi, så bliver det lidt overflødigt. Så det ville da være hvad hedder det, et rigtig godt scenarie, hvis folk bare begynder at indoptage det, de gør, som det mest naturlige i hele verden. Men hvorfor tror du, den udvikling vil ske? Tror du, at klienterne vil efterspørge det, eller der må vel være en eller anden efterspørgsel, som vil gøre, at det skal tages ind? Ja, altså det, der i hvert fald bliver efterspurgt i dag, det er seriøsitet. Altså coachingmarkedet er meget broget, hvilket gør det rigtig, rigtig svært for dem, der køber coaching, at gennemskue det. Og det vil så sige, at de vil gerne have kvalitet, de vil gerne være sikre på, at det, de bliver udsat for, at de metoder, de virker osv. Og noget af det, som positiv psykologi kan hvad hedder det, præstere, det er, at positiv psykologi kan dokumentere, at de metoder, man bruger, de faktisk virker, at det er god kvalitet. Og man har dokumentation for, at man kan skabe øget trivsel, og man har dokumentation for, at man kan skabe bedre præstationer. Og det er lige netop sådan noget, som de fleste køber godt kan lide at høre. Så som du ser det, vil det her simpelthen være med til at sætte et brand på coaching som værende en seriøs form, hvor det måske lige nu har en lidt mere broget image? Ja, det kan i hvert fald være med til at professionalisere coaching, altså at løfte niveauet inden for coaching. Det, at man begynder at interessere sig for den forskning, der rent faktisk er inden for coaching. Det er sådan, at hvis man kigger på langt de fleste coachinguddannelser herhjemme i Danmark, hvis man kigger på deres hjemmesider, så refererer de rigtig meget til teori, og de refererer rigtig meget til metode, men der er stort set kun nogle ganske, ganske få, som refererer til forskning, og der findes altså efterhånden forskning inden for coaching, altså kaldet evidensbaseret coaching, og der findes også forskning inden for positiv psykologi, som handler om de emner, man taler om i coaching. Så det er langt de fleste seriøse udbydere kigger også i retning af den her forskning. Og det sagde Kant Syk og formand for Selskab for Evidensbaseret Coaching, Ebbe Lavendt, der altså driver konsulentvirksomheden Reframe, hvor han kombinerer psykologfaglig viden og forretningsforståelse.